Og velkommen til en video med gaming from Denmark, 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 Denmark. Og i dag vil jeg lave en video med et par ting, som kan se flot ud i ens hus, som sådan en slags møbler-agtig. Så har jeg en lille kiste der. Nu tager det hele. Så skal jeg også have en spand. Men ja. Okay. Første ting, jeg gerne vil starte med, er, må man faktisk lave nogle virkelig flotte lamper. Det første, man gør, er, at man gør faktisk bare sådan her. Så trykker man på blokken der ude på, så kommer der den her ting, jeg ved ikke, måske kan man... Sådan der. Hvis I ikke så, hvad jeg her gør, så viser jeg det igen. Man placerer den her til. Placerer man en anvil. Så trykker man på blokken, ikke på den her, men på blokken med en fakkel, så kommer den der. Og så kan man dreje den, som man vil, så man synes er flot, hvis man er sådan. Jeg kan bedst lide den her. Så får man sådan nogle flotte fakler, der ligner, de bliver holdt fast. Så det starter på min lille flotte hytte. Så når man kommer ind i lille hytte, hvor man måske vil have et køkken, f.eks. Men så gør man det bare sådan. Så får man da bare selv køkken. Skal jeg have den. Så kan man måske starte med en håndvask. Så den her som den lille hane, der går ned. Og så det eneste, man skal gøre, er at fylde den op med vand. Og så kan det ligne en håndvask. Det er smart, ikke? Så er der en anden ting, som man skabe. Det er super nemt. Og så kan man lige sætte dem her ovenpå til lidt ekstra pynt. Det er jo bare vildt sagt, ikke? Og så hvis man vil, så kan man sætte... Så kan man måske have sådan en køkkenkniv og en slagterkniv. Sådan, så er det køkken. Så vil man måske også have et køleskab, for eksempel. Så kan man lige have nogle metalblokke. Den her, den er sådan lidt mærkelig, og den kan godt blive lidt grim, hvis man ikke sådan gør det. Så sætter dem her på. Så skal jeg gå bagved. Præcis samme sted. Det er nummer... Det er her. Her. Og her. Sådan. Og så er det lille problem, at ens hus bliver en blok større. Men det gør vel ikke så mange gange. Så. Og så når vi går indenfor igen, så vi får et flot lille køleskab. Så man selvfølgelig også kan bruge dem her med, så det kommer til at se sådan her. Og det er det, jeg kommer til med. Heroppe for eksempel, der vil jeg gerne lige have et skab, så gør jeg sådan der. Og vi behøver lige en kniv, så jeg kan have to skab. Så se, hvad nu der er. Ja, det var sådan det meste, men så er der også bord. Så har vi et lille bord, så bliver jeg lige indrettet. Og så er der forskellige slags stole og sofaer, man kan lave. De er alle sammen sådan lidt forskellige, og man kan bruge nogle forskellige materialer til. En af de ting, man kan bruge, er den nye ting, som kom ind i mere til banner. Der kan man jo bruge den farve, jeg tager måske ind for. Så kan jeg se indenfor, så laver jeg måske dit. Så gør jeg sådan der. Så får man sådan en flot grøn side. Og sådan der. Så får man sådan flotte grønne sider, og hvis man vil, kan man også gøre det her bagved. Man kan gøre det foran, men det vil også fint. Eller man kan lave en sofa, der ser sådan her. Hvis man bedre kan lide det. Og den sidste måned her. Og en sofa, der ser så skønt. Og skønt her på siden. Og et skønt her ved siden. Så får man også en sofa. Det er forskellige sofaer. Det kan man selvfølgelig også bare gøre sådan her.
for at lave en storm. Så den her er helt sygt. Så kan vi lige sætte en storm. Jeg kan sidde og spise min aftens mad. Sådan. Så jeg indrettet et lille flot hus. Og det var jo ikke så svært, vel? Flot indrettet hus. Det var slet ikke svært. Hvis vi får flere abonnerer, så kan det være meget til at lave nogle flere de her videoer. Og ja, yeah, det kan være, at jeg bliver ved. Vi laver nogle nye, og jeg ved, det er klart til at se ud. Så ja, yeah. Det er køleskab, skabe. Det er sci-fi. Ja, så hej. Og husk, gaming from den. Hej, ses.